DHF præsenterer Line Jørgensen og Christina Krogshede. Nå, Christina, nu har vi jo fået en ny spilletrøje her i år. Hvordan er den her på? Den er super dejlig, og så er den meget elastisk og eftergivelig, så jeg tror, man kan rive den herfra og ind til ved siden af. Så meget plads kan der være i den, når man river. Jeg kan mærke, den er sådan meget... Ja, men der er lidt fat i den der. God fat i den. Jeg tror, at dommerne de kommer til at smide de andre ud, fordi de får fat i os, så ser det bare meget voldsomt ud, ja. Men nu er der noget nyt år, vi skal spille sammen med trøjemodel som herrene. Hvordan har du det med det? Super cool, altså. Det synes jeg, det vi er en og samme ting, ikke? Vi jo både herrer og damer, vi holder sammen, så det synes jeg er super fedt. Man kan også godt sige, at vi fylder den lige så meget ud, ligesom dem, ikke? Altså sådan, ja. Det er Mikkels trøje. Jeg ved ikke, om I kan fornemme, hvor meget af mig, der kan være inde i Mikkel, måske. Måske sådan to gange inde i den. Altså, jeg tænker måske også, at man kan være der sådan lidt. Ja. Den er de store, men det er meget godt, at Kylling ikke spiller på det her hold, fordi han kommer i hvert fald ikke til at fylde den her ud, det er helt sikkert. Jamen, hvem har så de største muskler her? Den er jo en slimfed trøje, så der er nogen, der skulle fylde den ud. Hvem er den største bride på holdet? Er det K? K? Ja. Bille kunne faktisk også godt være. Bille? Altså, den der, hun har en god overkrop. Ja, ja. Ja, det har hun. Måske. Ja, men ja. Hvem har så sværest ved det? Og det må være en af de her fløjspillere. Hvad med sådan en som Lyx? Lyx, hun har for svært ved det. Måske også Gitte, tænker jeg lidt. Gitte har altså nogle arme. Ja, men de er sådan nogle tynde nogle. Der. Ej, ikke helt. Jeg synes, jeg er sådan lige noget ved dem. Måske, vi kan godt blive enige om, måske er det Lyx. Så er det Lyx på. Ja. Line Jørgensen, DHF, hopskud.dk.